Hej folkens, så har jeg en forskning, jeg gerne vil dele med jer, og det er fra videnskab.dk fra 2019, 30. september. Så den læser jeg op nu. Folk, der drikker sodavand, både light og almindelige, lever kortere. Nyt studie kobler indtag af sodavand med tidligere død, men det kan ikke fastslås, om det er den søde drikke sig selv, der er synderen. Forskere har indsamlet data fra sodavandsdrikker i Danmark, Frankrig, Tyskland, Italien, Grækenland, Holland, Norge, Spanien, Sverige og Storbritannien. Sodavand kobles til øget risiko for at dø tidligere. Det er konklusionen i et stort europæisk forskningsprojekt med mere end 450.000 mennesker. I forskningsarbejdet har forskere fulgt forsøgspersonerne over 16 år, og i løbet af den periode havde de personer, som drak mere end 2 glas sodavand om dagen, 17% højere risiko for at være døde efter 16 år, sammenlignet med personer, som drak under 1 glas sodavand om måneden. Forskningsresultatet viser også, at både det at drikke almindelig sodavand, såvel som light sodavand, kobles til et kortere liv. Det mest skræmmende er, at de her forsøgspersoner blev spurgt ind til deres indtag af sodavand i 1990'erne, og der var de fleste af dem middelalderne, og havde formentlig ikke drukket sodavand hele livet, og alligevel så vi en klar tendens. Kigger vi længere frem, kan tingene se endnu værre ud, eftersom unge mennesker i dag drikker markant mere sodavand, end middelalderne personer formentlig gjorde i 1990'erne, siger en af forskerne bag det nye studie. Overlæge Anne Tynne Land fra Kræftens Bekæmpelse. Det nye studie er offentliggjort i det videnskabelige tidsskrift JAMA Internal Medicine. Det er i øvrigt vigtigt at pointere, at studiet er et korrelationsstudie, hvor forskerne ser en statistisk sammenhæng mellem indtag af sodavand og dødelighed. Sodavandsdrikkere lever ifølge studiet kortere, men denne type studie kan ikke fastslå, om det er sodavand i sig selv, der er årsag til hele denne tilsyneladende sammenhæng. For andre faktorer, sodavandsdrikker har til fælles, kan også spille ind. Specielt børn og unge skal reducere deres indtag af sodavand. Samlet set styrker studiet bevisbyrden for de sundhedsmæssige konsekvenser ved høj indtag af sukkersøde drikke og kunstig søde drikke. Sådan skriver Anne Dahl Lassen, der er seniorforsker ved DTU Fødevareinstituttet på Danmarks Tekniske Universitet DTU. I en skriftlig kommentar til det nye studie, som hun ikke selv har deltaget i. Anne Dahl Lassen forsker i ernæring og arbejder blandt andet på projektet Er du for sød, som netop handler om at sætte fokus på at skabe en ny hyggekultur med indtag af færre søde sager og søde drikke. Udover koblingen til højere risiko for at dø, øger indtag af søde sodavand også risikoen for overvægt, dårlig tandsundhed samt næringsstoffortyndning af kosten, så man ikke får den fulde mængde næringsstoffer. Dette peger på, at der er behov for indsatser, som begrænser indtaget af søde drikke, særligt blandt børn og unge, som har det højere indtag. Desuden skal man fremme sundere alternativer som vand og mælk, skriver Anne Dahl Lassen i en mail til videnskab.dk. Danskernes forbrug af sodavand, ifølge tal fra Miljø- og Fødevareministeriet, drikker børn i alderen 4-14 år gennemsnitligt 250 ml saft eller sodavand om dagen. Det svarer til indtag af 11 sukkerknald om dagen. Voksne over 15 år er mere mådeholdende og indtager gennemsnitligt 150 ml om dagen, og det kilder ind fra Miljø- og Fødevareministeriet. 56.000 danskere har deltaget i undersøgelsen. I undersøgelsen i JAMA Internal Medicine har forskerne i 1990'erne fået 450.000 europæere fra 10 lande til at udfylde spørgeskemaer angående blandt andet deres indtag af sodavand, almindeligt såvel som light. 56.000 danskere har været med i undersøgelsen, og disse var mellem 50 og 64 år gamle. I andre lande har nogen
at forsøgsdeltagerne har været yngre, men langt de fleste har været midaldrende. Gennemsnitsalderen på tværs af landene var 50 år. I løbet af de efterfølgende 16 år døde 41.693 af forsøgspersonerne, af forsøgsdeltagerne, 15.000 i Danmark, og efter at have justeret for fejlkilder, kunne forskerne undersøge, om det at være glad for sodavand i store mængder øgede risikoen for at være død 16 år senere. Resultatet af undersøgelsen viser, at 9,3% af de forsøgsdeltagere, som drak mindre end et glas sodavand om almindelig eller light om måneden, 21.032 ud af 225.543 personer, var døde 16 år senere. Tallet var 11,5% for de forsøgsdeltagere, 831 ud af 7.402 personer, som drak mere end to glas almindelig eller light af 250 ml om dagen. Forskellen mellem grupperne modsvarer en forøget risiko på 17%. Man kan måske argumentere for, om 17% forøget risiko for dødsfald er meget eller lidt, men det er signifikant. Og så skal man også huske på, at vi her har justeret for overvægt, hvilket betyder, at selv blandt de forsøgsdeltagere, som ikke tog på i vægt på grund af indtaget af sodavand, var risikoen også forøget, forklarer Anna Tjørneland. Indholdet af fruktose i almindelig sodavand kædes sammen med reduceret insulinfølsomhed i kroppen, hvilket kan lede til forskellige hjertekarsygdomme, uafhængigt af overvægt. Forskning har tidligere også set de samme sammenhæng for indtag af juice. Matcher studier fra USA. Undersøgelsens resultater flugter ifølge Anne Tjørneland med resultater fra lignende studier i USA. Også på den anden side af Atlanterhavet har forskere fundet en sammenhæng mellem indtag af både almindelige og kunstige søde sodavand og risiko for at dø tidligt. Da forskerne bag det nye studie kiggede specifikt på dødsårsager, fandt de, at folk, som drak kunstige søde sodavand, i højere grad døde af hjertekarsygdomme, mens personer, der drak almindelig søde sodavand, i højere grad døde af sygdomme i forstørrelsessystemet. Forskerne fandt også en kobling med indtag af sodavand og forøget risiko for at udvikle Parkinsons. Kunstige søde midler ændrer på tarmbakteriens sammensætning. Hvis Anne Tjørneland skal pege på årsagssammenhæng mellem indtag af sodavand og risikoen for forskellige sygdomme og dødsfald, er indholdet af fruktose i almindelig sodavand en mulig kandidat. Ifølge forskeren er fruktose kædet sammen med reduceret insulinfølsomhed i kroppen, og reduceret insulinfølsomhed kan lede til forskellige hjertekarsygdomme uafhængigt af overvægt. Der er også lavet nogle studier, hvor man ser de samme sammenhæng for indtag af juice, så det gælder ikke bare for sodavand, siger Anne Tjørneland. For de kunstige søde sodavand kan en mulig forklaring på den forøgede risiko for dødsfald være koblingen mellem kunstige sødemidler og ændringer i tarmbakteriernes sammensætning. Tarmbakterier har en enorm stor indflydelse på helbredet, og ændringer i kroppens naturlige tarmbakteriesammensætning kan have uheldige helbredsmæssige konsekvenser og lede til blandt andet overvægt, inflammatoriske sygdomme, såsom sklerose, hjertekarsygdomme og psykiske sygdomme. Drik vand. Til sidst peger Anna Tjørneland på, at stort indtag af sodavand formentlig også er en markør for noget andet. Det er med andre ord en bestemt gruppe mennesker, som drikker mere end to glas sodavand om dagen, og denne gruppe har måske tilbøjelighed til også at indtage andre usunde ting, ryge eller og måske være mindre tilbøjelige til at motionere. Det specifikke problem med sodavand, ifølge Anne Tjørneland, dog at det indebærer indtag af enorme mængder sukker eller kunstige sødemidler på meget kort tid. Den samme mængde sukker er svært at indtage, hvis man skal spise det som slik. Sodavand er ikke noget, man skal drikke til dagligt. Vi kan nøjes med at tale om fedme og sige, at det er nok årsag til, at folk skal holde sig fra sodavand. Evidensen for fedme er dårligere for de kunstige søde sodavand, hvor forskere til gengæld er bekymret for, at ændringer i tarmbakteriens sammensætning kan være skadelige. Derudover øger specielt søde sodavand også tarmkræft og andre sygdomme i mave-tarmkanalen. Det er jo det, som det aktuelle studie finder, og som også er fundet i tidligere studier. Og det gør, at det i det hele taget er en dårlig idé at drikke det i hverdagen. Der skal der drikkes vand, siger Anne Tjørneland. Så det er forskningen
fra videnskab.dk. Linket er nedenfor i kommentarfeltet til selve forskningen, du går ind og læser og deler rundt, hvis du har lyst til det. Så det er jo ret vigtigt, at du undgår kunstigt søde sodavand. Og der er mange lightprodukter og almindelige ikke lightprodukter af drikkevarer, som der indeholder aspartam for eksempel. Du kan læse mere ind på aspartam.dk og abonnere på kanalen her for at se mine ugentlige videoer. Vi ses i den næste video.